My name, my address, my place of birth, my birthday, my name is Simon. My name is Beatrice. My name is Joe. My name is Sam. My name is Moses. My name is Lynn.
Skal vi gøre det igen? Jeg snakkede ikke i den der top, der er noget, så jeg lave en eller anden Ja, det er det, jeg tænkte, ikke? At det er meget nice at have det bag, så gør det bagefter. Ja, lad os tage en tur mere. Skal vi gøre det? Eller hvad? Det er rigtig fint. Altså lige der, hvor vi starter, så er det en god romantisk... Skal vi tage en tur mere, eller hvad? Ja, vi tager en tur med. Gør det igen. GG. En gang til. En gang til. Ja. Og man skulle gentage de to takter, der er lige efter J. Så er vi op for at landingen i det tempo, der i det 6 også bliver skarpt, så kan man den første takt ud til det. Ja. Så en masse kommer ind med klaveret på tredje takt. Så de her to første takter gentaget. Det kan vi gøre gerne for mig. Men så spørgsmålet er, om det så er federe bare at stoppe helt, Ja, lige og præcis. så starte igen. Fordi jeg kommer til at bryde det der groove op før J, hvor præcis siden og 1500 og så videre. Det forstår jeg ikke, hvad du siger. Jeg siger, at hvis pointen er, at man så gerne vil klippe ind i J, kommer det så måske til at lyde lidt mærkeligt, fordi jeg i forvejen ryger væk i den sidste halvdel af takten før J. Om det så giver mere mening, bare simpelthen at stoppe og så starte igen. For at lande ordentligt i det nye tempo. Nej, altså. Okay. Nej, nu, vi spiller bare nu. Vi spiller, som det står. Du skal ikke ringe til en. Jo, men det er jo det, jeg tænkte, men så han er først hjemme efter klokken 5. Okay, så ingen ændringer. Nej, ingen af dem. Okay, godt. Med det hele. Ja. Okay. My name is Simon. My name is Beatrice. My name is Joe. My name is Sam.
My name is Moses. My name is Lynn. My name is Isla. My name is Gust. Okay. Yes. Videre. Fedt. Kom på. Det var på 91, eller om det var på, hvor det står, ikke? Hvorfor skrev jeg 91? Nej, jeg brød ikke 91, jeg mener 4, 5, Spiller 6. kun frem til LL. Okay. Jeg giver dig tegn, hvis jeg vil have det til at gå på. Okay, så venter jeg bare. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Men det er bare sådan, vi hedder KK til LL.
kører vi. Det var meget flot. Ja, vi kommer videre. Det kan ikke gøres bedre. Og så var det så. Din næste tone. Nå, det er et gisse. Okay, så fuck. Jeg synes aldrig, at guitar stemmer. Gå videre. Jeg var glad for det. Det lød mega. Kan vi ikke sige, at vi kan gå tilbage til det? Jo, lad os bare fortsætte. Så er det sådan nu. Nå, okay. Eller på... Eller ligesom der står. Ja, okay. Dobbelt L. Pictures on my cell phone screen. Destinations of envelopes. Birds and fruit on postage stamps. Everything is somewhere else. Everything is somewhere else.
Vessels and motorboats, telescopes and funny dogs, a whisper I would love to hear. Everything is somewhere else. Everything is somewhere else. Somewhere else. Slå den ikke halv 5, eller det lød som om, der var et klokkeslag. Hva? Det kan være fint, at jeg er en til. Jo, det er meget godt at høre det igen. Første 4. Til KK. Ja, sorry, jeg taler overhovedet ikke om KK. LL. Er det cool, hvis vi tager en til? Vi tager en til. Vi tager den her igen. LL. Nu kører vi LL. Pictures on my cell phone screen. Destinations and envelopes. Birds and fruit on postage stamps. Everything is somewhere else.
Morten noterer, at i introen med tromme, basstrommen, maybe issues. Yes. Maybe. Mellem, jeg ved ikke hvilken version. Prøv at ramme 88 der på SS. Vi så bare stoppe. Vi stopper der 2 takter inde i SS. Og fra QQ til 2 takter inde i SS. Cool. Tromboner, kan vi forandre fra mezzo piano til mezzo forte, når I sætter ind på 80 der? I begge steder, ikke? Jo. Og så tilbage der, hvor I var på RR, det var så rammer I der, hvor det er så også mezzo piano eller hvad, når I rammer R, så bare fortsæt som I går før. Men i sektionen før, så spiller vi mezzo forte heller.
tager bare fra dobbelt U. Dobbelt U. Sæt SS igen. Hvad? Nej, men altså, det er bare her, hvor jeg står. Er du sikker på, det er klart? Det kan også være hold, eller hvad? Nej, det var klart. Det er lige meget nu, fordi nu tager vi fra SS i tempo 88, så har du også det, nu spillede vi det lidt langsomt nu her. Hvad siger du til det? Tak for. Jo, god idé. Men det er faktisk det er mest bare i starten, hvor det bliver sådan lidt. Men ellers så starter det, men det var lige Ja. Jo, men lad os prøve det. Det er sikkert ikke. Lad os gøre det. Her kommer SS. Altså, jeg ved sgu ikke, hvordan vi skal klippe den med de der toner, der hænger over. Men vi spiller bare, skal vi bare spille de toner, der er lidt svagt, dem som har toner, der hænger over på SS? Klipper det bare på hver skidt. Ja, selvfølgelig. Det kan vi også, ja. Bare glem det. Bare lad være at spille. Vi spiller SS. Så den tone, vi hænger ind over med, den er vigtig. Det er lige meget, for vi klipper først hver sæt. Vi kan ikke bare skifte over på verset, fordi vi laver et nyt tempo. Okay, Så vi bliver nødt til at... Hvad skal jeg så gøre? vi bliver nødt til at spille 2 takter før jo. Og så ramme that magic tempo that we all love. Ja, nu gør vi det. Eller hvad? Ja, selvfølgelig gør vi det. 4 takter. 4 takter før SS. Okay. 44. There will be places to go again.
videre. Har vi to versioner Er dobbelt hvad? men vi har ikke to versioner. Den er slået af i midten. Ja, vi skal Og vi har 2 versioner af dobbelt uge, eller hvad siger du? Jamen, vi har ikke to versioner af dobbelt. Bare den, du slår af, det er midten. Vi har da 2 versioner af dobbelt uge. Nej, jeg kan ikke rigtig. Vi har to versioner af dobbelt. Vi har to versioner af dobbelt. Nej, det har vi ikke. Skal vi have det? Ja, hvorfor ikke? Vi kører bare det samme igen. Vi givet et afslag. Du har givet et afslag. Kuku. Kører vi videre så? Nej. Tak, kuku. Ja, ja. Du har vist, du kan gøre det. Jeg har ikke Også hvis I kan overdrive jeres trompetglide på 93. Som ikke rigtig er en glide. Ja, bare overdrive det. Ja. Okay, der kører vi. Dobbelt god.
So many moments will come again. Super. Nu har vi det. Det behøver vi ikke. Vi går bare videre. Fra dobbelt, eller fra VB. Enkelt dobbelt. Dobbelt enkelt. So many moments will Nej, nej, come. nej. Jeg har formatet så han giver den videre tilgængeligt. So many moments will come again. Okay, det kommer så. Hvem er det? Mig, der siger? Nej, Tansjo, du gav den sidste. Jeg giver den. Du giver den. Jeg giver den. Yes. Du kan få den pause. Det var ellers nice. Det var perfect. Det var perfekt. Vi gør det bare igen. Så. Det guys, nu nærmer det sig jo jazz, altså det må det ikke være. So many moments will come again. Sitting with strangers, crying at movies, cheering in beaches, tables at restaurants, menus and dishes, musical theater, crowded together, DJs and dance floors. So many moments will come again. En gang mere. Ingen. Giver du den bare ned, eller vil du også give Jeg sådan giver en? den op, ja. I kommer. Okay, Det gør sådan. rigtig dirk. Ja. Giv den op. Men vil du ikke bare sætte det? Jo. So many moments will come again. Sitting with strangers, crying at movies, cheering in bleachers, tables at restaurants, menus and dishes, musical theater, crowded together, DJs and dance floors. So many moments will come again. Skal vi lige tage på 6, 7, 8, 9, lige på den der A-mål der, så vi følges. Den allersidste. So many moments will come again. Vi sampler den bare. Så du laver lige så mange. Ja, jeg laver Det skal rigtig være mange af dem, godt. ja.
Og nu er hvis bare har en god nok rumklang, så bliver alt som musik. Okay, så er den næste også. W. Køb streamer. W. Med FreeJazz henover, eller? Uden FreeJazz den her gang. Så er det tilbage til Ringkøbing. Så lige en runde bagefter med sample 6.
Det var fedt. Nu er det væk.